Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag starter vi lige ind på mit inventory, fordi I kan se jeg har nogle cocoa beans. Lad os bare komme videre. Men der har vi noget brød. Altså vi har ikke brug for alt det her vandmelon. Det kan lige så godt komme ud. Så lad os sætte alt det her cocoa beans ind, og lad os sende alt det her vandmelon ud. Det gider jeg sgu ikke have. Okay, ham her, han er rimelig uhyggelig. Ham her, han er rimelig meget uhyggelig. Hvorfor skulle han slå mig der? What? Nå, men i hvert fald så, ja, hvorfor ikke bare, komme i gang med videoen og bare rigtig hygge os? Nu er vi alene i dag. Tidligere, der havde vi lige en anden en at være sammen med. Men han er lige ude at spise, så ja, han kommer lige om lidt. Hey, hvorfor skulle jeg have alt det i cocoa beans? Der var der i. Hvem var det? Nå. Men i hvert fald i dag, der skal vi snakke om mobning. For mobning er jo meget slemt. Jeg gæsser bare. Vi skal ikke snakke om mobning. Jeg er ikke så meget til at snakke om sådan nogle kedelige ting. Og det tager jeg ved med, I heller ikke er. Så ved I hvad? Jeg tænker, at vi skal på Black Market i dag. Fordi vi har nok med gear. Det er ikke det, vi mangler. Jeg lægger bare lidt. Kan I ikke lige skrive i kommentarerne, hvis det lægger ved jer? For det kan jeg ikke se. Så det kunne være fedt, hvis I lige gad at gøre det. Men ja. Skal vi bare komme videre? Jeg ved faktisk heller ikke engang, om I kan høre mig lige nu. Det her, det er bare en test. Eller alle. Hvor har vi? Vi skal have det her der, ved du hvad? Vi kan da bare ligge sådan her. Sådan der. Det her der vi får brug for. Men i hvert fald så skal vi se, om vi kan komme ned på Black Market. Det kunne være fedt, hvis vi kunne. Det kunne det virkelig. Men det ved jeg selvfølgelig ikke noget om. Men nu tager jeg alt. Og så har jeg den ned i BM. BM. Hvad fuck I vil kalde det. Ja. Der er rimelig mange inde lige nu. Så jeg skynder mig bare lige lidt. Jeg skynder mig at få det gjort. Fuck. Der er en diamantgear. Der er en diamond guy. Jeg tror lige, at det her af. Nej. Alle står der bare. Det ser ud til, de begge to er FK. Nu tager jeg i hvert fald runnet. Jeg er ligeglad med at dø også, fordi det er ikke så særlig langt at spare op det her. Nej, der er ikke noget. 10 brød, 3000. Det har jeg ikke. Så jeg kan også lige gå heroppe og ligge sådan der. Der havde man vist lige et ekstra.
10 wheat, det har jeg ikke. 1 wheat 100 kroner. Så fik vi lige tjent et par penge der. Nå. Nu fik vi solgt det. Lad mig lige se, hvor lang er videoen. Vi kan da godt trække den lidt længere ud. Nå, lad os bare kaste nogle cocoa beans. Og der kommer min ven, skal lige. Der kommer min ven. Hej. Ja, han siger ikke så meget. Men i hvert fald så havde jeg tænkt mig at slukke videoen nu. Jeg håber, I har haft det godt og har nyt at se med. Men så ses vi bare næste gang. Hej hej. Vent. Vi slutter bare af inde i mit inventory igen, gør vi ikke?